Stænkplade sendt fra Silvan med et fragtfirma, der så ændrede åbenbart om til PostNord. Og her er resultatet. Totalt ødelagt glasplade, pulveriseret. Det er helt ufatteligt, at det kan se sådan her ud. Prøv at tage fat i pladen og løfte den op, uden at du ødelægger armene. Hele spørger sådan, at det skal være så blød. Den er blevet helt blød. Det er en blød pizza, vi har fået. Det skulle da en glasplade. Men det var helt vildt, hvor den er ødelagt. Se, det er ikke andet sted. Bare rive til. Altså, tag lidt mere. Den er fuldstændig pulveriseret. Det er helt vanvittigt. Vi kan ikke sende den retur. Bare køre mere løs, fordi jeg... Bare mere. Jamen, den er helt ud. Jamen, vi skal ned i spand med vand. Tag den lige helt ud op. Mere. Det er, hvad der er igen. Det er helt vanvittigt. Ja, vi kan ikke engang sende en retur, som de anbefaler. Så skal vi have et spand. Har vi et spand, vi kan sende retur med på snor. Med pulveriseret glas. Jeg har da aldrig været ude for noget lignende. Pulveriseret skænkplade. Hvor er det en smart måde, de pakker en skænkplade, der er 90 cm lang gange 40 i højden. Den kan man faktisk pakke i en lille pose. Ja, okay, men det er jo vildt. Normalt så skal man sende varer retur, det tror jeg ikke kan lade sig gøre her. Her har vi den stænkpladen. Nu kommer jeg ned. Her. Hold kæft, hvad er det vildt. Ja, for satan da. Det skal da også væk. Det er sådan en moderne pakkeform, det her. Så pakker vi vores plade sammen. Hold nu kæft. Det kan være, at vi slet ikke kan købe den. Tænk, hvis man står og laver mad, og der er noget, der rammer med en gryde der, så får man sådan en omgang glas. Det er meget moderne, hvis man kommer til næsen, har jeg fået at vide. Men det er vist ikke det, der er tanken. Kom nu. Og ingen af hjørnerne er blevet beskadiget. Men der er desværre ikke noget logo på forsigtigt glas, det er der heller ikke. Så er det jo klart, så kan den jo meget vel gå i stykker, når den bliver sendt. Snip, snap, snude, så er den historie ude. Ja, der var skår i klæden. Tid til at købe en ny. Nu bliver jeg simpelthen nok sur på. Vi skal jo sende en retur. Jeg tror, I får et spand retur. For der er hul midt i spanden ned, et hul. Afslut med nogle pæne blomster, harmoni og velvære.